Nu står vi her foran H.C. Ørsteds gamle adresse og skal gentage forsøget fra 1820, altså 200 år siden. Og det vi har taget med her, det er et batteri og et kompas. Batteriet har 12 volt, men for ikke at brænde ledningen af, så kortslutter vi ikke bare ledningen, sådan som H.C. Ørsted gjorde, men vi har forbundet en lille pære dernede, så kan vi også se, hvornår der er strøm på. Så, Dagmar, hvis du tager en... Det vi skal lige kigge først, det er, nålen peger lige nu mod nord. Og hvis du skal lige rykke den tid, så går jeg lige henover, sådan der. Ja. Så vi har ledningen gundet nedenunder her, på tværs, og så har vi kompasnålen, der peger mod nord. Så Dagmar, hvis du tænder for strømmen på kontakten, så kan vi se, at nu drejede nålen, og det var præcis det, som Ørsted opdagede dengang for 200 år siden. Der stod der omkring og kiggede på, og de forstod ikke helt, hvad der var så interessant ved det her. Vi kan se hernede på, at pæren den er, at den er tændt. Så den er med det. Ja, den er lige præcis med. Og hvis du prøver at slukke en gang, så kan vi se, at nålen farer tilbage til Nordpolen. Så men det her lille forsøg, det var så epokegørende for alt muligt. H.C. Ørsted skriver en lille pamflet om det, og Michael Faraday, han læser om den og går fuldstændig amok og laver et hav af eksperimenter og opfinder på alle mulige ting, man kan gøre med det her elektromagnetisme. Så det sætter alt muligt i gang. Det er basis for vores elektromotor, dynamoer, generator, radiokommunikation og elektromagnet også. Alt muligt, som har med magnetisme og elektricitet at gøre.